Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Det er jo dejligt at se dig herude på græsset igen. Du havde første træning med drengene her for ikke så længe siden. Det var faktisk i går. Hvordan er det at være tilbage herude? Jamen, det er en fantastisk følelse. Du har lige for et par uger siden interviewet Petri om det samme. Og det er bare fantastisk, når man har været ude og kommet tilbage og spille fodbold igen. Og det kan godt være, at Petri var ude i længere tid, men det ændrer ikke på, at det er en stor forløsning, endelig at kunne træne med drengene igen. Men nu, hvis vi ligesom skal starte sådan der, hvor det startede i forhold til dit skadesforløb, hvad er det egentlig, du har gået og døjet med? Jeg har haft sportsbrok, og det er en drilskade, som vi prøvede i starten at få mig klar igen uden operation. Det er selvfølgelig at foretrække, hvis man kan komme tilbage der, men det fandt vi så ud af, at det var ikke muligt. Og så var det bare at få operationen så hurtigt som muligt, og vi fandt nogle rigtig dygtige læger til at kunne foretage den operation. Og det gør, at jeg nu her, 12-13 dage, eller 12 dage efter, eller sådan noget, 11-12 dage efter, står og træner med holdet igen. Så det er jo selvfølgelig rigtig positivt, og indtil videre et rigtig godt job, og så må vi se, hvordan den reagerer her i løbet af ugen. Hvor meget glæder du dig til at kunne komme sådan rigtig i gang? Fordi jeg så i går, der var det sådan lidt i en joker-rolle, der havde den der hvide vest på hele tiden. Hvor meget glæder du dig til at kunne komme sådan rigtig ud og give den fuld smadre? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Ingen tvivl om, at jeg er en spiller, som lever på at kunne gå 100% ind i alle aktioner, og det, der er jeg ikke helt endnu. Men det håber jeg, at jeg kan få bygget på i løbet af ugen. Fordi kroppen har det egentlig fint, jeg skal bare lige have hovedet med, at det er okay at lave de bevægelser, som før gjorde ondt. Så det er det, der jeg fokuserer allermest på lige nu. Jeg er sikker på, at min form nok skal komme. Jeg har en god grundform. Og så vil jeg arbejde stenhårdt til træning hver dag for at få formen på plads hurtigst muligt. Og så håber jeg, at jeg hurtigst muligt kan komme ind og bidrage med noget på banen. Vi har allerede en kamp på lørdag imod SønderjyskE. Hvor vurderer du egentlig selv, at du står i forhold til at kunne komme ind og få nogle minutter der? Jamen, det er egentlig okay, synes jeg. Men det kommer den her uge til at, altså, det kommer til at være resultatet den her uge, hvordan det går. Og ja, jeg fik en god start i går, og så må vi se, hvordan det forløber sig. Men at sige, at jeg regner med at være klar til den her kamp, det ved jeg sgu ikke. Der er også en kamp i næste uge, og vi skal ikke gøre tingene for hurtigt. Så hvis jeg ikke kan spille den her uge, så er jeg bare klar næste uge. Men jeg håber selvfølgelig på at blive klar så hurtigt som muligt.